Hej YouTube. Velkommen, så skal jeg åbne 2 Huntsman case. Så går vi sgu i gang. Åben. Okay, prøv det. Køber vi den. Vi åbner bare med det samme. Og lad os se hvad jeg får. Det er sådan en lortepulspist her. Ja, den er i lidt slidt. Vi skal fandme han er godt i det Huntsman. Kom nu. Inden det går jeg mørk. Holy shit, den har jeg allerede. Den er også aktuelt. Lidt slidt. Der åbner skubber lige den her. Men det er bare lidt dem, der åbner den her. Jeg tænker ikke over det. Holy shit, jeg havde åbnet cases, mand. Lortepis. Men det var så det.